Tænketanken mandag morgen har spurgt forældrene om deres tilfredshed med den danske skole. På en skala fra 1 til 10 blev den vurderet til 7,8. 96% af børnene i børne- og ungepanelet synes, at skolen er med til at give dem et godt liv. 75% af forældrene mener, at skolen i nogen grad, i høj grad eller i meget høj grad har det nødvendige faglige niveau. 75%. Det viser en undersøgelse af Wilke og Jyllandsposten. Den sydkoreanske seniorforsker fra Korea Institute, Chang Bin-im, udtaler: Danske lærere giver børnene plads til at danne deres egne individuelle meninger, og eleverne lærer at lære. Danmark ligger i top 5 i læsekompetence for 4. klasser. Det viser den internationale undersøgelse PIRS. Vi har verdens bedste danske skole. Det har vi lavet foredrag om.